Facet! Wow, hvem var det, der lavede med sådan en? Ja, det må du gerne. Den ser klar ud i hvert fald. Facet! Bliver der ramt? Set! Junge, venstre for dig! Junge, hjul! Bagud! Højt oppe! Endelig mand, og kraft uden tid. Chili.
Chili! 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 Her! Ej, den kom endnu bedre, den har der. Hold da kæft, den røg langt ud, mand. Det var et 35 meter skud, det der. Det er skide godt, Jul. Bare fortsæt. Shit. Hvor er den? Chill. Den kommer med den her, far. Var det også Jul? Ja, det er Jules. Der kommer lavt. Hold op. Hvor flot. Der kommer facet! Bagud! Bagud! Jens! Gregers! Nej!